I dag skal vi ned og besøge vismanden og professoren Peter Prusan, som oprindeligt kommer fra Brooklyn, New York, hvor i dag er at finde på en lille bondegård på Møn. God fornøjelse. En vismand har engang sagt, at det er, du er tre personer. Hvem andre tror du er? Hvem du selv mener du er? Og hvem du egentlig er? Jeg ved, at, at jeg er andet end kroppen. Jeg ved, at jeg er andet end mit intellekt og mine tanker og mine følelser. Men det er en viden, jeg har, som er bygget op over årene, og det er ikke en intellektuel viden. En gang imellem får jeg etableret kontakt med, det, jeg egentlig er. Og samtidig er jeg den person, der kød og blod, som agerer, som svarer på dine spørgsmål, som kan godt lide at nyde livets muligheder, som kan godt lide at blive en sudoku, eller spille guitar, og gode venskaber. Så svaret er, spørgsmålet er komplekst, svaret er både komplekst og enkelt. For mange år siden, jeg havde en lærer, en fantastisk dygtig lærer. Og han spurgte os, da jeg læste min PhD i Amerika, han spurgte om, hvis du havde to eller tre ønsker, hvad vil du ønske? Og folk gav alle mulige svar. Og han sagde, nej, det rigtige svar er, at jeg vil ønske, at alle mine ønsker kunne opfyldes. Det lyder meget besnærende. Mange år efter oplevede jeg i Indien et mand, der stillede præcis det samme spørgsmål. Og så var det helt klart for mig, hvad svaret var. Det var lige det modsatte af det første. Det var, at jeg ingen ønsker her. At jeg bare er. Så det igen rummer noget af den kompleksitet og enkelthed, som jeg forsøgte at give udtryk for. Det er en lang historie, men det korte og lange er en række tilfældigheder. Pludselig fik jeg et tilbud om et en professor skrev til mig og spurgte, om jeg kunne hjælpe ham med en problemstilling. Og han fik etableret finansieringen, så pludselig var jeg på et vidunderligt skib, MS Kungsholmen, og på vej fra New York til Göteborg og så til Danmark. Og det var i juli 1959. Jeg føltes med undren, når jeg tænker tilbage på hvad der skete, og hvad der bragte mig dertil, hvor jeg er nu. Fordi det var på ingen måde noget, jeg kunne have forestillet mig. Hverken at bo i Danmark, eller at jeg vil beskæftige mig med emner som etik og værdier og ansvar og bæredygtighed og spiritualitet. Faktisk var meget af min baggrund yderst rationel, logisk. Okay. Ja, jeg var arbejdet meget med logisk tænkning, med matematik, med økonomisk rationalitet. Og det skete en proces, hvor jeg blev konfronteret både udefra, blandt andet et stort projekt, jeg ledede for Verdensbanken i Bangladesh i 1974, hvor jeg oplevede massiv fattigdom, og skal forholde mig til det, og samtidig være rådgiver om et stort projekt, der havde med økonomi at gøre. Så det var nogle udefrakommende udfordringer, men samtidig var der langsomt udviklet af mig et spørgelyst. Jeg opdagede både en kombination af den ydre og den indre, som bragte mig frem til en overvejelse, som tog mig længere og længere væk fra klassisk videnskabelig tænkning og økonomisk rationalitet, og udfordrede mig til at udvide mine perspektiver på, hvad der er godt og meningsfuldt her i livet. Nu kan det virke som gag-gag for folk, som ikke er tunet ind på det her. Men når jeg tænker på min egen agerende, med virksomheder, med undervisning, med alt det, jeg har gjort i mit liv, det var den pege hen mod. Det er fornemmelse. At være vis er blandt andet, at have overensstemmelse mellem det, du egentlig mener,
og føler er rigtigt og godt og meningsfuldt. Og det, du gør, er den ydre verden. Og du kan sige, at muligvis, men er det ikke det, som alle ledere gør? Nej, det er det ikke. De fleste mennesker, og først og fremmest også vores ledere, er så tunet ind på det, der sker derude, at man faktisk mister sig selv. Ledere i dag agerer. Det er human doings, ikke human beings. De hviler ikke sig selv. Væren er ikke den måde, du vil beskrive dem. Så for mig at sige, at den vise leder, eller den vise person, er et menneske, som er i stand til at tage afsæt i og bidrage til sin egen selvforståelse, ikke? Ved sin ageren i den ydre verden. Lærer dig selv at kende, at være din egen leder. Du kan ikke lide andre, hvis ikke du er i stand til, i en eller anden forstand, at ved, hvem du er, og kunne lide i en anden forstand dig selv. At du skal omgås gode mennesker, ikke? Og lære af dem, og blive inspireret af dem. At du skal være tro mod dig selv. At du skal praktisere din spiritualitet, ikke alene i din kirke, eller din synagoge, eller din tempel, eller på dit arbejdsplads, eller dit hjem. Det skal simpelthen være, din essens skal være med dig. Du skal være dig selv 24 timer om døgnet. Ikke? Og for at citere Gandhi, at du skal også være den forandring, du ønsker at se i verden. Og jeg ved ikke, om jeg er på fem nu, men jeg tror, den sjette var, at du skal være den hele menneske, hvor dine tanker og handlinger er gode og hænger sammen med harmoni med hinanden. Og den skal du bruge både i dit eget liv, men også som i dit liv som virksomhedsleder. Jeg tror, at man kan bidrage til det. Jeg mener, at man kan være refleksiv. Man kan virkelig spørge sig selv, om det, jeg gør, er rigtigt. Man kan fange sig selv. Man kan opdage, hver gang man dummer sig. Det gør jeg ofte. Jeg griner mig selv nogle gange, når jeg finder ud af, at jeg opfører mig selv på en måde, eller har nogle tanker, som jeg ved ikke er god for mig og for andre. Så man kan være meget mere, man kan være meget selvkritisk, og man kan være meget åben for den inspiration, man får af sig selv og for andre omkring en. Men du fik ikke den fulde svar, det får du næste gang. Nu sidder jeg jo inden for universitetet på vej ud og kan se, at de unge mennesker, som kommer ud på den anden side, det er et helt andet samfund. Ja. Det er et samfund, som sidste år mistede 100.000 arbejdspladser i private. Et samfund, der snakker om krise i flere år. Og et samfund, hvor den her tanke om et arbejdsliv fra 8 til 4 er yderst sjældent. Det vil sige, at der er mange af os, der også kommer til at lede vores eget liv, kommer til at være næsten nomader fra projekt til projekt. Så vil sige, derved får det her visdom vel også en relevans for os, absolut, fordi vi bliver ledet af vores respektive små liv. Ja, absolut. Jeg tror, en af de problemer, som vi næsten alle sammen har oplevet, det er, at vi lever livet i forventninger om, hvad andre forventer os. Og det vil sige, at vi bygger op nogle bevidste eller ubevidste drømme om, hvad det godt liv er. Og oftest er det i form af en god stilling, et godt kærlighedsforhold, hos nogle børn, et dejligt hus, hvad ved jeg. En af de ting, vi mangler i vores uddannelsessystem, og jeg indrømmer, det er meget svært at bygge den op, men det er på en eller anden måde en fokus ikke alene bare på at dygtiggøre os til at være effektive humanister, erhvervsledere, filosofer, ingeniører eller hvad det nu er, men at hjælpe os til at være dygtige til at finde ud af, hvad meningen er med vores liv, og hvordan vi selv kan bidrage til at få indsigt og producere den mening, som er til syvende og sidst afgørende for lykken.